Tja, og nu er jeg direktør for en meget profitabel non-profit-organisation. Før det var jeg professionel surfer, men efter hajangrebet fik jeg en åbenbaring, og jeg besluttede, at det var på tide at give noget tilbage til samfundet. Jeg er også fotomodel. Snor, slap af. Jeg har det hele under kontrol. Ingen problemer. Det er som at stjæle babyer fra en slikbutik. Gå nu bare ud og hygge dig. Pete, Marvin, jeg håber, du har været mere heldig end mig. Hvad med dig, Pete? Jeg spiller quarterback for Dallas Cowboys. Ja. Nå, hvad er det rigtigt? Se lige der! Ikke noget, men det rimer på lotto. Nemlig, tag nu Pumba for eksempel. For da han var en teenage-gris. Velkommen til vort ydmyge hjem. Vi er løbet tør for zebraer. Niks. Hør her, knæk. Hvis du vil bo hos os, må du spise som os. Hey, det her er vist et fint sted at finde noget lækkert. Det er en larve. Hvad ellers? Den smager som kylling. Det er rigtige lækkerbiskner. Pikant. Med en dejlig sprødet skal. Siger dig, knægt. Det her er bare livet. Ingen regler, ingen forpligtelser. Det er en af dem med creme i. Og det bedste er 0 problemer. Nå, knægt. Min pige. Det her kræver snuhed og megen snille. Goddag. Jeg er en akradiansk købmand. Jeg tænkte, at vi måske måtte tage et lille kig på den nye sending, inden de skal på markedet. Det er ikke tilladt. Almindeligvis ikke. Det har de fuldstændig ret i. Men jeg har virkelig hårdt brug for en ny slave. Stå dog stille, din orm! Og jeg kan ikke vente til auktionen. Jeg skal med det næste rumskib. Jeg har bestilt tid til en ørebarbering. Den slags skal aftales måneder i forvejen. Kan de se problemet? Jo, jeg mener, jeg vil jo ikke forstyrre. Men jeg har tilfældigvis en lille kiks på mig. Kom nu, Roffer. Værsgo. Mange tak. Jeg vil da gerne smage. Bare nogle få dyb. Det smager godt. Min kompliment til kokken. Det er namme. Det er lækkert. Fantastisk lækkert. Jeg henter lige en kiks til. Jeg skynder mig. Hvad se? Din falk har jo sølvvinger. Virkelig? Jeg må jo tro på det, hvis du siger det. Nej, Garrett, undskyld. Det betyder, at den ved, hvor Excalibur er. Ja, selvfølgelig. I Camelot. Du ved, stor fæstning, masser af flag. Nej, det ligger her i skoven. Robert har stjålet det, og han har taget min mor som gidsel. Det er derfor, jeg er her. Jeg må finde sværdet og give det til Arthur. Ellers er Camelot og min mor fortabte. Excalibur er i skoven. Godt. Vi må finde det straks. Ja. Ikke dig. Mig og Aiden. Og du bliver her. Det er den rette ånd, pusling. Far, har du totalt mistet din evne til at opfatte sarkasme? Den evne har jeg vist aldrig haft, Debbie. Godt. Bliv tæt på lejren. Hvis du er heldig, ser du måske en hyænestrejfer omkring. Tag lige at give mig en container, der kan rumme min frød. Udmærket, så venter vi her. Det er sarkasme, er det ikke? Den anvender du ret hyppigt, ikke sandt? Kom så, lady. Kom herhen. Det var godt. Sådan. Det er her, du skal sove. Jamen, Per, er du sikker på, at hun kan holde varmen? Selvfølgelig kan hun det, darling. Hun får det som blommen i et... der var vi lige ved at glemme noget. Sådan. Godnat, lady. Så bare rolig, darling. Hun falder i søvn med det samme. Nej, lady. Kan du så lægge dig pænt ned? Sådan. Vi psykologer har en teknisk betegnelse for dit problem. Du skører i bolden. En gammel sandhed. Det har herr von Hans sagt i årevis. Ja, men før eller siden, snap, så knækker dit sind. Au, ligesom mit knæ. Er der en kur, professor? Ja, et gipsomslag. Nej, for mig. Ja. Så snart du begynder at se dine fantasifostre, så skal du prøve at slappe af i sindet. Sådan her.
Og mens du råber, så forestil dig rare ting som et solstrejf i en vandpyt, et lille kindkys af en vind og sivet der nynner. Stop mig, før jeg bryder ud i sang. Ja, nu kan vi begynde. En gang for meget længe siden på en iskold vinternat, frysende kold, ganske som i aften. Perfekt til djævelskab, hvis man altså er trolddjævlenes konge. Med en lumsk plan om at lave et magisk troldspejl. Som ville bringe sorg og ulykke over gode og venlige folk i hele verden. Han mente ikke, onkel Slim. Alle elsker dig, Jørgen. Ja, det er jo en af de sjoveste, mest fjollede, gakkede, grinagtige i hele Vesten. Gil. Ja? Er det korrekt, hvis jeg formoder, at hver eneste gang vi har bragt en flok hjem til denne her hemmelige hule, er det lykkedes dig at sætte dig nøjagtigt samme sted og blokere den udsøgte ejendom for mit blik? Ja, for det er min hyggekrog. Hvad? Hvor mon stjernerne skal hen, når de skyder gennem himlen. Der er tusind ting, som jeg kunne lide at vide. Hvorfor tidevandet aldrig er forbi. Jeg tænker meget på, jeg tænker på, mens andre fyre finder sig en pige. Den affære må have kostet den knier til for en net sum. Regn det ud. Penge, krunker, kolde kontanter. Hvis det bliver ved, så bliver jeg Gulliver Flintesten, den rigeste af de hele verden. Jeg vinder ind på dig, Joachim. Nej! Telefon, herr Gulliver. Pengetaler, jeg lytter. Sig frem. Herr Gulliver, har de lyst til at blive den rigeste af i hele verden? Sagde de den rigeste? Jeg ved da alt om dig. Spørg mig om et eller andet. Bare kom. Okay, hvad er min yndlingsfarve? Pas. Hvad tid går jeg i seng om aftenen? Pas. Giv mig et lidt. Fint. Hvornår har jeg fødselsdag? Januar. Februar. September. December. Juli. 1. juli. 2. juli. 3. juli. 4. juli. 5., 6., 7., 8., 9., 10. Den 27. Den 27. juli!